bøger. Jeg ved, jeg må sige, der er at spise. Hun lavede god mad. Det var noget med pasta og bacon. Og nogle ting, som jeg ikke kan navne på. Men jeg kan sige bacon. Så det må være rigeligt. Hej Ida. Hej. Ida, hun er ved at finde nord. Og syd. Fordi vi skal blåde. Vi har besluttet os for at lave en blodgruppe, som først er officiel, når vi er færdige. Sådan en tys hemmelig. Men vi laver et indvielsesblod i dag, nu, om lidt. Og det gør vi af den simple årsag, at vi kun er to mennesker. Vi har nogle idéer, nogle teorier, nogle ting, vi gerne vil have gennemtrumfet, som ikke skal ødelægges af demokratiets ondskabsfulde bærme. Så vi etablerer det, mens vi kun er to. Det kan godt sige dig. Jo. Og så er vi ret sikre på, at det bliver, som vi vil have det. Og så må vi indføre en eller anden regel om, at det kun kan ændres, hvis der er 100% enighed. Hvis der aldrig kommer andre end os, så er vi ret sikre på, at der bliver ved med at være 100% enighed. Men det er dejlige omgivelser, de her. Har du fundet nord? Ja, nord er sådan. Mm-hmm. Så ramte jeg jo lige et par grader forbi, kan man sige. En smule. Mit øjemål skal justeres. Ja. Så må jeg begynde til spejder igen, kan jeg godt se. Det er pinligt. Men vi vil blåde med solnedgangen. Solen den kan vi ikke rigtig se, men den går ned derude bagved. Og den går ned lige om lidt, så vi skal egentlig bare i gang, og så kan jeg altid få mere at vide bagefter. Så. Det er ikke fordi, I ikke må se vores blod, men nu er vi altså kun to, og jeg kan ikke stå med et kamera i hånden imens. Så det må I gøre en anden gang. Hej så længe. Hej Ida. Hej hej. Så er vi blodet. Ida og jeg. Og vi har faktisk været her. Bålet er næsten brændt ud. Og det har været i gang i en halv times tid, har blodet taget. Det er helt perfekt. Og vi har præsenteret Njord. Og Frik. Og for sete. Og Heimdal. Det vil blive mørkt nu. Så det var meget godt, vi gjorde det med solnedgang. Det var det, der var mening. Det er fredag i dag, det er Friksdag. Det er den 13. Det er min lykkedag. Det er forår. Det er ikke så længe siden, de har pløjet på markerne. Så det mest interessante, det er, at vi har indviet og opkaldt vores nye gruppe efter Gefion. Og til Gefion. Men det får I meget mere at vide om. Det skal vi nemlig hjem og finde ud af. Var det godt? Det var rigtig godt, og det var stærkt. Det var et stærkt blod. Det var meget stærkt. Det var faktisk stærkt, så jeg ryster med den ene hånd, og tager den anden i stedet for. Ja, jamen, vi er nødt til at have noget kage til at komme os. Nu skal vi have kage. Kaffe. Det er imens, at de sidste gløder brænder ud. Og en lille tom jød, men ikke så meget, at man ikke må køre bil. Det er ulovligt, har jeg hørt. Men vi glæder os til at få nogle ting på plads, vi så kan fortælle jer. Helt Gefion. Kan du vinke?